Men det var bare den første brune kvinde, du kunne have tænkt om, eller hvad? Nej, så her. Det er det sjove ved det, ikke? Sandra Hussein. Jeg valgte specifikt en, som ikke havde mellemøstlig baggrund. Og der igen, der bruger du racismekortet. Det smider du bare hovedkulst ind, ikke? Du er jo landet her i min salon, fordi det er meningen, jeg skal komme lidt under huden på dig. Ja. Vi laver den ene side min mission, og den anden side måske, at du gerne vil være en babe. Det kommer måske til at gå i et, det her. Du er så rød. Det var lidt en besviner, men okay. Du har en Find Dine Venner-app på din telefon. Hvordan fanden ved du det? Hvorfor fanden har du det? Hvorfor fanden ved du det? Altså, jeg har også svært ved at stole på folk og sådan noget, ikke? Men det er ikke en stoleting. Hvorfor har du så brug for at finde ud af, hvor det er henne? Hvis jeg ikke stole på nogen, så vil jeg ikke have en Find Venner-app, jo. Okay, hvorfor har du brug for så meget kontrol? Ja, det handler ikke om kontrol. Det handler om, at vi, det handler om, at vi er min stor gruppe venner, som tit hænger ud sammen. Og det gør det faktisk lidt nemmere at finde ud af, hvad er der nogen derude at drikke nogle øl, eller er der nogen, der skal se en film i aften? Okay, har du hørt om Messenger? Ja, det bruger vi også. Nu er jeg lidt nysgerrig på, fordi du har taget mange forskellige farver frem. Jo. Det må du ikke vide endnu. Jeg må ikke vide det endnu. Nej, jeg lad os være ærlig, du har ikke forberedt dig. Du sidder jeg har forberedt mig så meget. Du har ikke forberedt mig faktisk. Jeg har tænkt sådan... hver gang du kigger ned i farver, så har du sådan et blik her. Du er jo rimelig woke, kan man sige. Er det? Du har lavet et stand-up show, der handler om hvid skyld. White guilt. Jamen har du set showet, eller har du bare set, at jeg har lavet et show, der hedder hvid skyld? Jeg tænkte bare, om det kan være grunden til, at du måske også var her i mit show. Fordi jeg gerne vil se sammen med en indvandrerkvinde. Synes du, det er svært at være sjov og woke? Det ved jeg ikke. Jeg synes, det er svært. Synes du det? Fordi nej, jeg må ikke engang godt grine med mig selv længere, når folk siger, ej, Helene, du må ikke sige ord. Nu siger jeg noget, ikke? Slap nu. Nu siger jeg noget. Det er noget fucking pis. Man må gøre grin med alt. Altså, det er jo bare om at gøre det på den rigtige måde. Men du kan måske også tillade dig lidt mere, fordi du har så mange bøssevenner. Har du fundet noget? Du har været langt nede. Det er en tur just grill og hygge med min bøsse. Er det med vilje, du ikke går tilbage og rydder op i din Instagram? Fordi fuck, du har mange ting. Ja, men altså, det er jo fra i gymnasiet. Jeg har ikke ryddet op i gymnasiet. 2014, det er meget lang tid. Hallo Madrid. Nej. Jeg er ikke engang kaldt Madrid-fan. Jeg ved ikke, der er blevet mange ting, der er blevet sørget med en urolig distance der. Jeg konturerer din kæbe. Okay. Men du har ikke særlig meget brug for det. Nej, jeg har ret markeret kæbe. Hvad er du mest usikker ved på din krop? Det er lige gået op for mig i en alder 31, at jeg har ikke rigtig nogen hage. Så din usikkerhed er din hage? Nej, jeg tror min usikkerhed, jeg kan huske i gymnasiet og sådan noget, jeg var meget spinkelt. Så det har været min usikkerhed. Og så det med at være bleg også. Og kæft, der var mange år, hvor jeg bare, altså, det var 45 grader udenfor. Og sindssygt, jeg bare tog lange bukser på, uanset hvad. Det kan du ikke gøre noget med. Men du er jo body. Du laver fitness, forstår du? Ja, men det kommer jo af, at jeg var spinkel og usikker. Altså, træner du? Går du i fitness? Det er ikke okay, at du spørger. Det var da bare et åbent spørgsmål, hvor du kunne være sådan, ej, tak, ligner en, der går ej, fitness. Nu synes jeg faktisk, at du tænker over, at det er stødende, og jeg ikke... Du kan ikke bare beslutte dig for, snakker du om min krop, eller hvad? Tror du, nej, jeg spørger, om du går i fitness. Fuck, hvor er det ubehageligt at få mascara på. Gør I det her hver dag? Nogle kvinder gør. Fy for satan. Ja. Åh, hvor er det vederen. Hvorfor gør I det? Er det for vores skyld, eller for altså? Male gaze, kapitalisme. Det er så fedt bare at stå foran spejlet som kvinde. Bare gøre det her hver dag. Sige, det er overhovedet. Jeg har slet ikke noget valg her. Det er kapitalismen og mændenes skyld. Det er altså... Det er det. Nej, okay. Vi kan godt tage den så. Ja, men du siger, at I har ikke noget ansvar. Går din kæreste med sminke? Ja. Synes du, hun er smukkest med eller uden? Jeg synes, begge dele kan noget. Hvem er blevet du nogensinde forvekslet med nogen? Hvem ville du forveksle mig med? Paula Larrain. Det var bare den første brune kvinde, du kunne have tænkt om, eller hvad? Se her. Øslem Tekic. Nej, se her. Det er det sjove ved det, ikke? Sandra Hussein. Jeg valgte specifikt en, som ikke havde mellemøstlig baggrund. Og der igen, der bruger du racismekortet. Det smider du bare hovedkulst ind, ikke? Uden at vide, hvem Paula Larrain er. Jeg tror, det er det, du skal arbejde på. Det har du sgu da gjort meget godt. Ja. Det er slet ikke så slemt, som jeg troede. Er der sådan lidt drag queen over det? Jeg tænkte mere sådan... Du, faktisk, den er sgu da ret flot, den der. Mm-hmm. Tak. Det, som Helen gerne vil sige til alle jer derude, det er, at hvis I har lyst til at se en til video, så skal I bare subscribe til den her kanal, eller klik videre hernede. Og så skal I lave sådan noget, hvor der kommer sådan en lille boks eller sådan noget.